Ja, det siger du ikke. Det går ikke bedre i går. It is. Jeg har ikke engang fået en MVP, man, og skal på det. Ej, så står man oppe i midten. Ja, det er. Kom i midten, jeg ved ikke hvorfor der er. Det er fordi du er en pige, Maria. No offense. Det er simpelthen ikke. Det var... Du byttede jo med mig, og det var mig. A-side. Center. Side. I'm defusing the bomb. Hold Gå efter det, du kan godt sagtens. Den er der. Ja, tak, mand! Samtidig som mig. Samtidig som dig. Yes! Kom i. Det er vigtigt at ranke op, der. Sådan. Ja? Jeg var ikke op. Nej, du gjorde ikke. Skal vi ved? Du er fuld af lort, Anders. Du er fuld af lort. Nej, det gjorde ikke. Hvor er det fedt, mand. Sådan. Og Lars han skriver, der er skin til mig, fordi jeg ranker op. Tusind tak, Lars. Fuck, det er fedt. Endelig er jeg lem. Nå, men drenge, jeg quitter CSGO nu. Jeg spiller ikke mere nu. Det er slut. Stopper på toppen. Han kom sgu også i. Ja, Hey, Det er fedt, mand. samme 10 som Rikke. Bo, du ryger skud. Vi spiller ikke med LA'er. Sorry. Vi kan lige bo. Jeg skal også ud og spille med nogle mates nu, så... Fuck, man. Så er det kun en lem time. Og nu er mig det forkert. Så Maria, nu kom din lyd endelig. Værsgo. Smutter du, ven? Smutter du, eller hvad? Nå, det gør. Hvad er det? Bo, jeg skulle... What the fuck? hvad? Jamen,